Vi har valgt i forbindelse med den her film at tilføje nogle små elementer, som i og for sig slet ikke har noget med filmen at gøre, men som er lidt som, ja, det har været i de gamle Anders And-blade, som jeg jo holdt meget af, at pludselig så var der nogle små ting, man skulle finde, og hvis man fandt dem, så kunne man vinde en konkurrence. Så det er sådan en slags lille Anders And-blads konkurrence, som vi har lagt ind her i filmen. Og der har vi lagt nogle elementer ind, som vi kalder lookies, og dem gælder det så om at finde. Jeg synes, at man skal lede lidt efter de her lookies, hvis man har lyst til det. Det har jeg da selv lyst til. Jeg ved ikke, hvor de findes. Jeg har ikke haft noget at gøre med, hvor de er blevet anbragt, så det kunne da være meget sjovt at kigge efter. Det er jo, vi skal jo fylde, hvad skal man sige, tomrummet ud mellem vugge og grav med et eller andet. Så lookies kunne jo så være et bud på det. Der findes så en hjemmeside, hvor man så kan tjekke, om man har fundet de her rigtige lookies og i den rigtige rækkefølge, og det er selvfølgelig vanvittigt spændende. Det gør jo selvfølgelig også, at man skal se filmen en helvedes masse gange, hvilket giver sig udslag i klingende mønt til rettighedshaveren af filmen. Det sidste var selvfølgelig en hemmelighed, så prøv at lade være med at sprede det til for mange mennesker, fordi så vil det straks hedde sig, at det kun er for profitens skyld, hvilket det selvfølgelig også er.